Men der går jeg til lægen, og det, vi taler altså i 2006 eller sådan noget, og det er altså i 8, eller 98, 97 eller 98, så sker, så kan jeg se, hvor lang tid efter, at mit sind først begynder at reagere på, at der er noget galt. Mm. Jeg har været meget, meget sådan udfordret undervejs, med at ikke ture gå på gaden om sommeren for eksempel, med min, og vise mine tatoveringer, så var jeg helt sikker på, altså jeg gik nærmest og ventede på, at der stoppede en bil og skød mig. Altså bilen skød mig ikke, med dem der sad i den. Ja, selvfølgelig. Eller at der var nogen, der, når jeg lå og sov, der var nogen, der kastede noget ind gennem vinduet. Jeg tog heller ikke på til koncert. Første gang jeg oplevede det, det var da jeg sad på Vridsløse Statsfængsel. Jeg vidste bare ikke, hvad det var. Men så hvis jeg havde besøg for eksempel, så hvis der var en, der hævede stemmen, grinte, råbte for sjov et eller andet i cellen ved siden af, i besøgscellen ved siden af, så krumpede mit sind og mit nervesystem, foldede sig fuldstændig, lagde sig sådan en lille klumpen ind i mig, og så var besøget færdigt for mig. De kunne lige så godt gå, om det var min kæreste, det var mine venner, hvad der var. De kunne lige så godt gå hjem, fordi jeg var ikke til mere. Og det var bare de der lyde. Så der begyndte jeg sådan, og så går man jo ikke op på gangen på Vridsløse og siger, jeg er bange. Nej, selvfølgelig. Der holder du bare masken, apropos masker, ikke? Der spiller man bare stadigvæk barsk, hård banan, og lukker ned for følelserne, og sådan fungerer det i fængsel. Ja. Der er det sådan en rovdyrseffekt. Altså det er ude på savannen, ikke? De svage, de dør. Så der er det bare at holde den. Og så det her kom mere og mere og mere, og senere i mit liv, og jo mere jeg vågnede op i mit liv, blev uddannet pædagog, levede et normalt liv, så vidt muligt, stadigvæk med det der sindssyge fortid, jeg havde, som larmede, som skulle have noget hjælp, så gik jeg til lægen, og den måde, jeg gik til lægen på, det mest spiselige for mig, og det eneste, jeg vidste, det var, at jeg må have en depression. Jeg kunne ikke tænke noget andet, for jeg vidste ikke, hvad kunne det være. Og så gik jeg op til lægen, og jeg fik en henvisning til en psykiater, fordi lægen ville bare give mig lykkepiller, og så sagde han, ej tak, jeg synes, det skal stå sammen med noget andet også. Altså en samtale for eksempel. Og heldigvis holdt jeg på det, og så kom jeg til en psykiater, og så sendte han mig hjem igen. Så sagde han, det kan godt være, du har en depression, men hvis, altså for mig er den dalende, så jeg synes ligesom, hvis jeg giver det lidt tid, og så kom jeg igen om 3 uger, og så tænkte jeg, oh, okay, det var ikke meget hjælp. Men jeg holdt ved. Og så kom jeg igen, og så talte vi mere sammen, så sagde han, jeg tror, du har angst, vi skal lige have kigget på det der. Så kom jeg igen, 3 uger efter, 4 uger, hvad det var. Og så kom vi frem til, at jeg faktisk havde posttraumatisk stresssyndrom.